Jeg hedder Sara Boberg, og jeg er skuespiller, og jeg underviser i skuespilteknik, blandt andet her på Ophelia, når jeg kan, og det kan jeg heldigvis tit. Og skolen tager udgangspunkt i Meistermetoden, og det er også det, jeg underviser i. Det er uddannet i New York i sin tid. Og det, vi arbejder med, det er forskellige øvelser og tekstarbejde. Og det handler om at forstå, hvad er en skuespillers arbejde, og hvad er det, man gør, når man spiller. Og vi træner forskellige elementer af det. Både med øvelser, som ligger i meisterteknikken, men også med tekstarbejde, som er en måde at forstå, hvad det egentlig er, man lærer. Det er rigtig, rigtig sjovt, og det har sådan en underholdningsværdi, udover at det også er spændende, og det er dygtiggørende.